Hej. Amanda. Hende her. Hun synes, at jeg var sådan lidt god til at tegne, så nu vil jeg så lave sådan en bedømmelsesting, hvor jeg skal bedømme mine tegninger. Og der er 10, og jeg skal lige sige, at det er med One Direction, så og jeg vil også gerne lige sige, at de er rigtig flotte. Ja, Amanda synes, det er rigtig flotte. Så hun har tegnet alle personerne ens på hvert billede. Ja, det kan jeg forklare i en anden video, hvordan det er. Lige meget. Så skal du så stemme. Vi har skrevet et nummer for tegningen, så skal du så stemme på den tegning, det synes jeg er pænest nede i kommentaren dernede. Hvis det er, så hvis du har gåsehudvalg, så skal du skrive til mig, fordi så kan du få 5 kram, hvis du har stemt. Og hvis det ikke du har gåsehudvalg, så bare stem. Og på gåsehudvalg hedder jeg Josef 4481. Okay, første tegning. Nej, man kan ikke rigtig se den. Alt det. Vi tager den lige ned. Det kunne du ikke. Det kunne du ikke. Så ligger der der. Og det er den der tegning, som hun selv synes, der er bedst. Den er også meget sjov. Og den har så nummer 1. Så hvis I bedst kan lide den her tegning, så stem på nummer 1. Så det her, det er så nummer 2. Beklager, hvis I ikke kan se den så godt. Ja. Det er så nummer 2. Så hvis I godt bedst kan lide den her, så stem på nummer 2. Så er der nummer 3. Og der står så, hvis I er i tvivl om, hvad der kan stå, så siger Harry, kan vi beholde ham? Bare på engelsk selvfølgelig. Undskyld, hvis I stadig kan se det så godt. Ja, og det er altså nummer 3, vi skal stemme på. Så er der så nummer 4 her, og den synes Amanda. Eller, den kan Amanda godt lide. Se. Det der er Harry, og det der det er Niall. Harry har en pose vingummibørste fra Haribo. Og Niall han siger, come on Harry, just one or 20. Altså, kom nu Harry, ikke? Bare 1 eller 20. Ja, hvis du bedst kan lide den, så stem på nummer 4, ikke? Ja, 4. Og så er der bare Niall her. Eller bare burger. Den synes jeg er lidt nuttet. Der er også farve på, så den kan man se lidt bedre. Desværre der ikke er farve på de andre. Så skal jeg stemme på nummer 5, hvis du bedst kan lide den her. Så har vi så nummer 6 her. Det er så Harry med sådan en hue. Det er sådan en hue med ører, ikke? Ja. En farlig dyr, fordi han siger grrrr. Og hvis du bedst kan lide den, så stem på nummer 6, og det var den her. Hvis du bedst kan lide den. Så er der så 2 sekunder, vi skal lige på stolen. Så skal jeg holde den. Det må du gerne. Nej, vi var nået til nummer 7 gange. Og der er så den her. Den er lidt lille, så undskyld. Jeg siger meget undskyld, kan jeg. Ja, den her. Og der skal du så stemme på nummer 7, hvis du bedst kan lide den her. Og så er det så over til nummer 8. Jeg skulle lige lidt. Der er de alle sammen på igen, ikke? Ja.
Den kan ikke ses så godt. Men ja. Så hvis I bedst kan lide den her, som er lidt utydelig, i hvert fald på kameraet, fordi det er den ikke i virkeligheden, så stem på nummer 8, og det var hvis I bedst kunne lide den her. Og så er det nummer 9, det er bare Zane. Det er Zane, der er parat til sin svømmetime, fordi han kan jo ikke svømme. Hvis der er nogen af jer Directioners, der godt ved det. Men der står han så med baderinger og badevinger, altså, eller armvinger hedder det. Og så, hvis I vil stemme på den, hvis den er flottest. Det hedder altså badevinger. Ja, jeg kommer til at gøre det. Så stem på nummer 9. Sorry, jeg kan ikke lige finde det. Der, så stem på nummer 9. Og det var det. Og så den sidste. Det er også meget sjovt. Det er Louis. Den har jo sådan en fugl, der hedder Kevin. Og den angriber så negle. Så siger Louis, Kevin, no! Og hvis I bedst kan lide den, så stem på nummer 10. Nummer 10. Og det var hvis I bedst kunne lide den her. Og så skal jeg lige sige, at I behøver ikke at stemme på den, der er pænest. I må også gerne stemme på den, der er sjovest eller bedst lavet. Nej, men husk at dele, abonnere og like, for min is er ved at smelte. Så jeg skal svømme. Jeg har ikke den. Eller min is, ikke? Den ligger der. Ja, min ligger på bordet. Den ligger på bordet. Nej. Hej. Husk, del, abonner, like.